that bongo drum, got that whiskey cover. Hey folkens, velkommen til gameplay med Slender The Adventure, et eller andet et spil, som jeg har fået installeret i dag oppe i skolen. Der er en der hjalp mig. Han hedder Mr. Hillcrash. Han synes jeg skulle prøve spillet, så det har jeg tænkt mig at gøre. Starch package, det skulle være uhyggeligt, så ja, sådan er det jo, og det kan jeg jo så også godt leve med, at det kan være sådan. Åh, græs. Okay, grafikken er elendig sådan lidt til sammen. Det er også lige godt. Go first, power. Okay. Så skulle det være noget, en eller anden mand, der hedder Slender efter en. Så mener jeg. Lol. Jeg ved ikke, hvis det går ud på at finde de her sædler, så. Nå, lad os lede efter de sædler. Det skulle være et horror game. Horror. Okay. Det er så bare fordi man ikke må trykke på den knap for meget. La. Nice sted. Ah, det gider jeg ikke. Gider om der er en sædel ind. Ja, vi går ind for at kigge et dejligt sted og begynder at starte med at kigge ind i et dejligt lokum. Er det seriøst et lokum? Jeg ved ikke hvad det er. I don't know what it is. Det kan jeg. Ikke et spil, det er ikke sjovt. Det er så sjovt at gå ud, så. What the? Hvad er fejlen? Hvad fuck er fejlen? Nå. Det hele kan jo ikke være perfekt. I think that is a page. Don't look or it takes you. Okay, så man må kigge tilbage. Det kan blive et problem i længden, ikke? Nu vil jeg bare gerne ud fra det her toilet. Der er sådan lidt træls musik. Nice. Slender, that is Slender. That is Slender in the Big Island. Da-da-da-da-da-da. Ej, nu må den musik fandme være godt stoppe. Den er ret irriterende her på. Dum. Kan man ikke flyve? Nej, det kan man ikke. Crash. Great. Oh. Don't look back. That is hard and disgusting. Der er jo ingenting. Okay, jeg har ingen problem med at kigge bagud. Hvad fuck var det? Okay. That is disgusting. Jeg tror mit kamera på min mand er gået i stykker, fordi han er en spasser. Jeg kan finde ud af at gå hurtigere end det her. Jeg kan godt løbe, men så kan jeg ikke lyse. Og det er lidt træls. Hvad fuck er du? Ja, lad være med det. Lad være. Det er forlæftet mig, det er ret træls. Er det dig, de... Det er scary. Tag du bare væk. Ej, det var du så selv om, de dumme mand. No? No anything. Nah. Det er et dejligt hyggeligt spil, altså. Jeg synes det er hyggeligt. Lige nu.
Ooh, a fine tree in the garden, but it's still so bad and so fancy. And nu kom Thomas Nielsen på, ham der foreslåede mig spillet. Yeah, he's amazing and not so fast. I'm faster than him. I don't know. Hvorfor er det altid den der, det runde rør, det alle finder først den tid på? Har jeg hørt. Et rundt rør. Eller træ, eller hvad fanden det skal forstå. Jeg finder det ind i et fucking toiletrum. Det er nok, hvad fanden det? Jeg tror det er det rør der. Jeg ved, om der er en tid der på. Det kigger vi efter. Og ingen anden som er fuck der. What? Don't. Okay, men så glem det. Så gider jeg sgu ikke stå dernede. Altså, hvis ikke det. Du er da kraftedeme, der bruger kærne, din idiot. Du bruger kærne i længden. Nå. The party in provinsen. Yeah. Det er meget mærkeligt. Nå, nu skulle den her vej i stedet for. Lad os gå hen mod røret igen. Der hvor vi sidst mødte Slender. The most ugly man in the world. Slendy. Slendy Henry. My name is Slendy Henry, I can't do this. Blech. Det skræmmer mig ikke rigtig endnu. Løb lidt, tak. Tak for det. Jeg ved ikke, hvorfor. There's a page. Don't. Jeg vil have det der. Gør du bare aldrig igen, din idiot. Fuck dig. Fuck dig, jeg hader dig. Fuck dig, Slender. Fuck dig. Det er kraftigt med jumpscares, det der. Det er ikke i orden. You after me. What the? Nå ja, jeg skal lige huske at slå en banekamp fra til. Nej, det kan man. What? Kan man ikke? Lord. Sådan der. Drown her! I kill you! Silence! I kill you! Nå. Det er jo ikke noget at vide, det må du så bare selv om din lille lort. Så går jeg bare fra dig. Jeg går bare. Jeg går bare hele med. Lad være med at stige på mig, din idiot. Jeg hader dig. Så skal jeg bare lade være med det. Godt. Jeg aner ikke, hvad det er. Okay. Ingenting. Selvfølgelig. Nej, fint. Okay, næste side. Jeg har en god fornemmelse med det her. Nej, det har jeg ikke. Jo, det havde jeg. Jeg havde en god fornemmelse.
Okay, det burde jeg muligvis være bekymret for, at jeg får en 3. Okay. Don't look back, it can't find you, but it's nothing too disgusting you. But I don't know, you can, don't stare at me! Do you ever fucking... Hvorfor er du hvid i hovedet? Det er ret ulækkert efterhånden. Okay, jeg tør sgu ikke rigtig gøre det mere. Fordi, for det er... Nej. Du er et meget, meget forvirrende menneske. Cylinder. Du er speciel på din måde, det er du. Den er nice. Ah, fedt. Der er to slænder, ikke to slænder med her i, det er godt. Der er ingen papir her, vel? No. Jeg vil bare have det. Så klikker du bare en anden side, hvis du skal være sådan. Kigger vi det bare herover først, så er jeg ligeglad. Fedt, der er ingen. Don't look back. Ja, det gør du bare. Hey. That. Yeah. What the hell do you falling after me? Fuck dig, Islander. Du fanger mig lille you. Why the hell do you now going? Seriously. Så går du bare. Åh, oh, jeez. Jesus. Okay, der er bare sort. Black eyed peas from the London eye. I can see the stars in the fucking tree. Because that is all. Det er lidt for roligende det her. Fjersedler er stadig ikke rigtig blevet sådan chok. Det kommer nok. Ja, ja, sådan er det jo. Det er... Holy! Jesus Christ, you fucking stupid prick! Se. No. Don't look on you. I'm going away from you. Jeg kan ikke se skid. Holy Jesus Christ, kan du vælge din råd? Nej, for helvede. Oh god. But look at the tree. Look. Okay, don't look at the tree. Look at this tree. Okay. Jeg har godt hørt, når det er en dårlig idé at slukke lampen. Men jeg spiller på min måde. Min måde hedder. Nej. Det er nok en dårlig idé faktisk at slukke til en lampe. Okay, right. Og sådan her prøver vi at gå lidt. Don't fuck!
Jesus. Do you understand? Stopping me! Exit kid. Hey, det kan jeg ikke sådan skide. Jeg kan faktisk ikke finde det, at du ikke sådan skide. Fuck! Ah! Jeg har ingen stedsans længere. God damn it! Run! Jeg run in the tree. But, truck lamp. Fuck dig, Slender, fuck dig, siger jeg bare. Fucking fire pages, mand. Nå. Tak for at se med, og håber I kunne lide den her gameplay-ting. Ja. Giv et like, hvis I synes, den var god. Det vil sige dislike, så skriv meget, meget gerne, hvorfor. Altså, det skal ikke være, fordi jeg kun fik fire pages. Det er ingen god forklaring på det. Men ja. Jeg gjorde bedst. Håber I kunne lide den og så videre. Husk at subscribe min YouTube channel, hvis I elsker god, what the fuck, god dansk gameplay og så videre. I kender rutinen, så. Wow. Så der er egentlig ikke så meget andet at sige, så bye bye, folkens.